Favorit 1? Ja, jeg har min kameramand med igen. Men han skal jo også lige have en blå en. Jeg har taget en grøn. Ja. Nej, det er ikke godt, mand. Skal vi købe sådan en her? De er nye. Nej, det gør vi ikke. Så skal I betale 10. Hvor meget har du? 7. Hvor mange? 2, ikke? Du skal betale 4 af 10. Ja, vi har. Jeg ved godt, Hvor meget har I? Fordi det til sidst, I har fået lidt penge, ikke? Hvor meget har I penge? Jeg har næsten 50. Ikke. Ja. Lige se her. Jeg ved i hvert fald, at vi har. Vi har over 50, vi har 60, vi har 70. Vi har næsten 100 kroner igen. Shit. Så ser jeg. Janus, vi stopper videoen.